Jeg er ked af det, men vi er simpelthen nødt til at blive lidt ved Katy Perry, nu hvor vi er kommet til dagens nål. Det er nemlig sådan, at hun i øjeblikket langer kraftigt ud efter sine kvindelige kollegaer. Hun siger simpelthen, at hun synes, der er for meget nøgenhed i musikbranchen i øjeblikket, og det er på tide, at man tager tøjet på igen. Hun forklarer, at det er altså ikke nogen bestemt, hun tænker på. Hun henvender sig simpelthen til dem alle sammen. Så kan man nok godt selv regne ud lige præcis, hvem det er, hun har set nøgen for nylig. Det er nok dem, vi andre også har set nøgne for nylig. Hun siger, at det der med at være nøgen, det skal man tage og gemme væk. Hun har det jo også, det er ikke noget sensationelt. Hvis det her, det vitterligt er Katy Perrys holdning, så synes jeg faktisk, det er okay, at man går frem og siger, at man synes, det er for meget med alt det nøgenhed. Men nu er det bare sådan, at Katy Perry, hun i selv samme interview, pludselig bliver en lille smule vælsindet. Hun siger nemlig følgende. Jeg har også taget det der nøgenhed frem i ny og næ. Det er der bestemt et kort, jeg har i mit dæk, men derfor behøver jeg da ikke at spille det hele tiden. Her må jeg så sige, Katy Perry, at det virker som om, du er en anelse ærgerlig over, at dine lidt mindre blufærdige kollegaer, de er kommet dig i forkøbet og altså har nået at stribe, før du ligesom kom med på bølgen. Og jeg synes ikke, det er helt i orden at kritisere nogen for noget, man selv kan finde på at gøre. Og det der med nøgenhed, det kan du altså ikke tage patent på. Katy Perry, jeg er nødt til at give dig dagens nål.